Kirstine Meyer blev født den 12. oktober 1861 i Skærbæk i Sønderjylland. Dengang der væltede man så ikke lige i selfies, så det her det er det første billede, vi har af Kirstine, og det er fra, hun var ung. Og selvom det her er et helt almindeligt billede i en helt almindelig by, så skulle Kirstine Meyer vise sig at være alt andet end en almindelig kvinde. Det her er nemlig historien om, hvordan Kirstine Meyer satte sit markante præg på både Danmarks forskning i fysikhistorie, og hvordan man uddannede i fysik og formidlede naturvidenskab. Og det endda på et tidspunkt, hvor kvinder ikke havde retten til at læse på et universitet i Danmark. I 1880 var Kirstine blevet 19 år gammel, og efter hendes fars død, der rejste Kirstine til København. Hun ville i virkeligheden gerne læse fysik, men gymnasierne, der var nødvendige for at komme til at læse fysik på universitetet, var i 1880 lukket land for kvinder, og dermed var fysikstudiet ikke en mulighed. I stedet begyndte hun på en uddannelse som lærerinde fra Sales Seminarium, og hendes studie gav faktisk de muligheder, hun havde håbet på. Sideløbende med, at hun underviste som skolelærerinde, fik hun nemlig på Sales muligheden for at tage et studenterkursus. Og med en studentereksamen i hånden, så kunne hun derfor 3 år senere i 1885 starte på fysikstudiet ved Københavns Universitet. Hun var, trods besværet med at komme til at gå på universitetet, ikke den eneste kvinde. Hun studerede nemlig sammen med sin veninde Hanna Adler, og sammen blev de første kvinder i Danmark, der tog magisterkonferens i fysik i 1892. Og selvom det måske lyder lidt forvirrende med en konferens, så var det det, man kaldte det, at hun havde gjort sin fysikuddannelse færdig. Der var rimelig mange ting, der var anderledes dengang. Okay, og nu tænker du måske, at det var da alligevel vildt nok lige at blive en af de første kvinder, der læste fysik, men der kommer mere. For Kirstine Meyer, der havde undervist på Sales under hele sit studie, kom nemlig også til at indføre nogle meget store ændringer i den måde, man overhovedet underviste i fysik på. Det gjorde hun blandt andet ved at skrive en meget berømt og udbredt undervisningsbog, Lille Naturlærer hed den, i 1902. Og den var noget helt specielt. Det var en lærebog, der introducerede eksperimenter, som eleverne selv skulle lave som en central del af undervisningen. Og nu tænker du måske, at det er der ikke noget særligt i, men tænk på, at dengang, der var det slet ikke almindeligt, at eleverne blev undervist i selv at lave eksperimenterne. Og selv i dag er de faktisk nogle rigtig fine beskrivelser. Og jo, tak fordi du lige spørger. Vi kigger da på en af dem her. Det er side 129. Her gennemgår Kirstine Meyer, hvad der sker med luft, der bliver varmet op i en kolbe, og hvilke farver på overfladen af glasset, der varmer luften mest op. Og før du tænker, det der gamle halløj, det forstår jeg garanteret ikke en pind af, så prøver vi altså alligevel lige at læse det, som Kirstine Meyer skriver i sin bog. I har set følgende. 1. Solen stråler varmer. 2. Når solstrålerne møder et legeme, deler de sig. Nogle kastes tilbage, andre trænger igennem, og resten standses og indsuges. Kun de stråler, der standses af et legeme, opvarmer det. Kan I så forstå, hvorfor det er varmere at gå med sort tøj end med hvidt om sommeren? Og som sagt, så var der forsøg med, som eleverne selv skulle udføre. I forsøgene, der forklarer Meyer, hvordan man laver forsøgene, og hvorfor der måske sker, hvad der sker. Og det er klart, at man ville ikke gøre det helt sådan her i dag. Men det er alligevel overraskende, hvor tæt den her over 120 år gamle bog kommer på undervisningen i dag, og hvor nemt det egentlig er at læse den. Og kan du huske, at jeg sagde, at hun kom til at være med til at lave ændringer i den måde, man underviste i naturlærer på? I 1903 var hun simpelthen med til at få elevforsøg med i skoleloven. Og sideløbende, der tog hun faktisk også for Selskabet for Naturlærerens Udbredelse initiativ til noget, man kalder for fysisk tidsskrift. Der var hun redaktør i mere end 10 år fra 1902, hvor hun også skrev over 30 artikler. Hendes arbejde bidrog til at bygge bro mellem lærere og forskere og gjorde fysik tilgængelig for alle, der ville læse med. Kirstine Meyer var ikke bare en dygtig forfatter og videnskabsformidler. Hun var også en berømt fysikhistoriker. I noget af hendes arbejde var hun med til at klarlægge på det tidspunkt over 200 år gamle dokumenter af Ole Rømer. Og med arbejdet der fandt Kirstine Meyer og hendes kollegaer ud af, at Ole Rømer faktisk var en af de første i verden til at udvikle en tidlig temperaturskala. Meyer udgav også en anden bog, Radium og radioaktive stoffer, i 1904 var det, ganske få år efter, at radioaktiviteten blev beskrevet i første omgang. Hendes arbejde gjorde altså komplekse, videnskabelige og aktuelle emner tilgængelige for både elever og den brede offentlighed. Som du nok kan se, så har vi at gøre med en helt særlig person her, og det kan godt være, at du ikke vidste, hvem hun var før. Men nu kender du til Kirstine Meyer og hendes bidrag til at forstå verden. Kirstine Meyer døde i 1941, og for at ære hende blev Kirstine Meyers mindelegat oprettet i 1942.
Det støtter stadigvæk i dag unge forskere inden for naturvidenskab. Hendes arv lever derfor videre gennem de mange forskere, der har modtaget legatet, ligesom hendes pionerindsats for elevforsøg, der stadig præger moderne undervisning i naturfagene.